Spring ud i et nyt skoleår med sjove aktiviteter i Waves. Mød Chapper med Trolde og Tormod 1. august. Lær at lave sunde madpakker på Centertorvet 2. august. Og vær med i børneværkstedet, hvor du kan lave dine egne skoleting. Eller deltag i skolestartskonkurrencen og vind en MacBook Air. Klik her og læs mere. Tag bare hele familien med på shopping. Vi har 3.200 gratis parkeringspladser, helt uden tidsbegrænsning. Vi ses i Wave Shopping Center.